Synes du, der skal være flere udflugter? Ja, jeg synes, der skal være mange flere udflugter, især til København. Det ville være en god idé. Hvad synes du om skolens udflugter? Altså, personligt så synes jeg selv, at de var rigtig gode. For eksempel den tur, vi var afsted på i tirsdags, der hvor vi skulle til København. Og det var jo en, synes jeg, en god tur. Hvad synes du egentlig om skolens udflugter? Nogle af dem de er sjove, og nogle af dem de er kedelige. Okay. Glæder du dig til, at I skal på Alhage i 6. klasse? Jeg glæder mig helt vildt, fordi at, min lærer Kasper siger, at det er stort, og det bliver fedt, og man kan bare hygge sig og sådan noget. Og det var, hvad eleverne synes. Og nu kommer der fra klip. Er de der udflugter, vi havde på, er de gode? Ja, altså, jeg synes, de har været gode. Men, Okay, over. Der var vores ben. Ej, hvor er det dårligt. Den er fandme dårligt. Ommer.